alle de problemer, vi ser i det her land, den kan vi føre direkte tilbage til de fremmede mennesker. De skal altså ud. Og det er der ikke nogen, der har tur at sige højt før os. Det gør vi nu, og vi står ved, hvad vi mener. Ja, hvordan vi gør det? Vi vil smide de fremmede ud af Danmark. Tak.